Hej og velkommen til. Vi sidder i dag sammen med Jon og Rasmus fra Deloitte og undersøger, hvad er blockchain-teknologi ind i den danske designbranche. Hvis du kigger med på en af de tidligere videoer, så har vi tappet lidt ind i selve forklaringen om, hvad blockchain er. Men en af de ting, der udfordrer den her verden, det er jo, at blockchain-teknologi er en netværksteknologi. Mm. Vi er flere, der skal være med. Vi skal have lyst til at samarbejde. Og er der en trend, der fylder om noget i designbranchen lige nu, så er det også, at vi rykker tættere sammen med bussen. Vi rykker tættere sammen med vores leverandører, vi kommer tættere på vores kunder. Flere og flere i B2B-branchen rykker endda helt tæt på deres end-consumer for at forstå deres behov. Så der er en tendens til, at vi alligevel er ved at konsolidere og komme tættere på hinanden for at kan om noget, hvis vi sådan skal snakke lidt sustainability, bæredygtighed. Vi er nødt til at producere de rigtige produkter i fremtiden. Mm. Så kan vi ikke prøve at snakke lidt om, blockchain er en teknologi, som er en løftestang til nogle af de her emner. Hvad er noget af det første, der sådan, popper op i jeres tanker, eksempler, use cases, siger du? Men altså, hvor er det de her koncepter, som er måske er de lidt mere lavt hængende frugter? Så kan vi måske snakke om de lidt mere langsigtede ting bagefter, men nogle lidt mere lavt hængende frugter. Man kan sige sådan overordnet set, så er der sådan to kategorier use cases. Der er dem, der er fokuseret meget på, at vi får styr på vores egen bigs derhjemme og får optimeret i fællesskab med vores leverandører der. Og så er der noget, der kigger mere på nye forretningsmodeller og kundeinvolvering og sådan nogle ting. Og man kan sige på den første del, den mere sådan operationelle, jamen der kan der ligge en masse ting i blockchain for at skabe øget transparens i din egen forsyningskæde og ligesom tårholde, jamen, hvor sourcer du dine forskellige ting fra, og hvad er der ligesom af dokumentflows og alverdens andre ting, ejerskaber og transparens, man kan trække ud af det. Alt hvad der sker mellem virksomheder i dag er jo ofte også årsag til en masse friktion og omkostninger, og der kan blockchain ligesom spille ind i en større. Så du tænker simpelthen på lidt lavpraktisk hver gang, at materialet, som bliver til produktet, altså hver gang det skifter hænder, så har vi noget transaktion, enten præcis. Dokumenter, penge, præcis. Hvad det nu kan være. Men der er en masse forstyrrelser, som ikke er sådan helt gnidningsfri i dag. Præcis, og der kan blockchain tage flere former. Altså det kan være til at styre programmering af leverandør, aftaler, i stedet for at vi skal sidde og sende fakturer frem og tilbage fra hinanden, jamen der kan vi få den økonomiske logik i forhold til, hvornår skal noget betales, og det kan vi faktisk få til at følge et produkt, fordi vi får noget teknologi, der kan give os noget transparent i forhold til, hvad sker der med produktet. Det er sådan lidt mere den finansielle del. Der kan også være noget mere på produktionssiden og generelt optimering. Det kan også være sådan noget helt banalt med, at man måske skal have sit produkt godkendt. Produktgodkendelse, compliance, eller nogle underleverandører, som man også skal være sikker på at compliance for i forhold til den certificering, man selv skal stå på mål for. Og man kan sige, afhængig af markedet, hvor man er, så kan det være noget, der er noget, man gør igen og igen og igen. Her kan man så pege tilbage til i virkeligheden den samme godkendelse, der ligger en gang et sted, og så tilgår vi den til dem, der skal have behov for at kunne verificere det. Så på den måde kan man sige, det er at få en delt sandhed på tværs. Alle har den samme information og kan tilgå den rettidigt og altid opdateret. Fjerner en del af de problemstillinger, vi står med forskellige arter information på tværs. Så det er sådan et af de områder, hvor det kan give mening. Ja. Andet sted, hvor det også vil jo være på det at beskytte nogle af sine egne rettigheder, designs eller patenter, og så sige, jamen, det her det er faktisk noget, jeg har erklæret for omverdenen, at det var mig, der havde det her på det her tidspunkt. En af de brancher, man kan kigge ind i, som, hvor der også kigger på det område, er faktisk Kodak One-platformen, som er under opbygning nu. Og der er tanken, at du som fotograf lægger dine billeder ind på platformen, så kan du hvad omverdenen kan tilgå dem. Og automatisk, hvis der er nogen, der bruger dine billeder, afhængig af hvem de er til hvilket formål, så får du også din royalty. Det kan man sige, det er jo smart, det er sådan en licens, brugerafregning af de her designs og så videre. En anden del, der ligger der, det er, at vi siger, ved at vi lægger data op på blockchain, så ved vi, det her det var mit på det her tidspunkt. Er der nogen, der så siger, at de har nøjagtigt det samme, og siger, at det er deres på et senere tidspunkt, så har vi en twist. Så det, som platformen også gør, det er, at den har nogle AI-trawlers, der går ud og siger,
Så de billeder, vores fotografer har lagt ind på vores beskyttede platform, kollektivt, så går vi i gang med at stifte IP-krænkelsesager rundt på de her billeder, fordi de har et datostempel, hvor de i hvert fald skal bevise, at de var før os. Mm. For vi har styr på vores butik, og vi kan ikke ændre og editere i det. Og det vil sige, der får vi også nogle kollektive fordele. Mm. Og det er jo der, hvor man så skal se, har vi et fællesskab, hvor vi også på den her måde, med dansk design, ikke kopier, kopier, anvendelse osv., kunne få noget, hvor vi også kunne få effektivitet af at stå sammen og arbejde med det. Mm. Igen, basalt set, på de indre linjer af det vi gør, men også hvor det giver mening at gå sammen. Så giver mening jo sammen. Altså dansk design er jo kendt ude i verden. Mm. Både fra de klassikere, men vi har også en rigtig, rigtig stærk bølge af mere upcoming brands og mere etablerede brands, som er kendt ude i verden. Så blockchain kan måske også være en teknologi, der kan muliggøre, at vi for alvor kan stå sammen, når vi kommunikerer. Vi har snakket lidt om det kinesiske marked og sådan Asien generelt, men måske meget målrettet på det kinesiske marked, hvor vi jo ved, at der ikke helt er den samme holdning til, om det er en kopi eller en original, men hvor vi jo kan se, at forbrugeren i markedet, særligt det kinesiske marked, efterlyser, køber jeg den rigtige? Ja. Her har vi nogle rigtig gode, klassiske møbelhuse, som siger, kunne blockchain være en måde, at vi kan verificere, det her det er den ægte vare, når du køber den her stol eller det her produkt. Ja, og det spiller i virkeligheden i sammen med, hvordan man skal betragte anvendelsen af teknologien, fordi den er med til at løse nogle fælles problemer på tværs af en masse industrier, og i møbel- og designindustrien, der er der også det her fælles problem med kopivarer. Så lad os lade være med at konkurrere på, hvem der har den. Lad os konkurrere på, hvem der anvender den, og så lad os få den i verden, så den kan hjælpe os med at løse det her problem. Så kan der være nogen, der bare bruger det til at sikre sig over for deres, måske deres detailled. Der kan være andre, der har lyst til at tage det endnu videre og bringe den her data ud til forbrugeren osv. Det må være op til de enkelte aktører i forhold til, hvor langt vil du tage anvendelsen af den her infrastruktur, hvis man kan sige det på den måde. Mere end at det handler om, at man skal jo ikke eje internettet som virksomhed. Men det kan sagtens give mening at bygge nogle ting sammen. Og så hvis vi hypotetisk havde en Danish design blockchain, så kunne vi lægge alle i flok vores produkter heroppe. Mm. Og på en eller anden måde kan det, hvad skal man sige, sådan igennem en platform, kommunikeres ud til en slutbruger, der står i en butik. Og så kan det rent faktisk få adgang til at se, kommer den her det sted fra, som de står og fortæller mig. Basalt set kunne det jo være det samme. Man kan sige, det er, om du er en lille ung designer med nogle gode design, som vil ud med det og bevise, at det er faktisk mine og ikke en kopi. Der kan man bruge det samme som de store virksomheder i dag, som også gør det, måske har mere muskel til det. Basalt set bruge den samme infrastruktur. Vi kører alle sammen på motorvejen og har glæde af det. Og her er der måske noget, hvor vi skulle netop etablere den infrastruktur, så vi kan komme hurtigere frem. Store som små, og det er i virkeligheden det, der er lidt af på spil. Det giver ikke mening at gøre one by one by one, men til gengæld, så kan det godt være, at der til sidst er en afkørsel, og til sidst en grusvej, og til sidst er der kun en sti. Ja. Og der begynder vi at komme derned, hvor det så er specifikt for virksomheden selv og lægge grusstien, for så kommer man ind til sit eget. Men vi skal være fælles om noget, og så skal vi gå i gang med anvendelsen deraf, hvor den bevæger sig, kan være forskellig. Jeg tænker, om vi kunne slutte af med et eksempel, og så tror jeg, at vi også kigger lidt nærmere på the dark side af blockchain. Hvor er faldgrupperne? Men det bliver den næste video. Men jeg tænker lige, om vi går rundt af her med et eksempel. Har I set noget i dag, enten inden for branchen eller i en parallel branche, hvor man har vundet som virksomhed, eller måske mere som kollektivt flere virksomheder på at samarbejde om blockchain? Ja, så man kan sige, at det vi i hvert fald har lokalt i Danmark, det er jo vores fødevaresektor, der i øjeblikket er hoppet i førersføjen på det her område. De har valgt at fokusere på det kinesiske marked, hvor det i design er kopivarer, så er det i fødevare sikkerhedsinformationer og problemer, der har været der. Og det er også en fælles problemstilling, og det betyder en masse for deres afsætning dernede. Der kan man sige, der er de gået sammen om at finde ud af, hvad er det kommercielt, der skal drive en stærkere markedsposition i forhold til data, fødevaresikkerhedsinformationer. De er ikke så meget i tvivl om, at det er det ægte stykke kød, men de vil bare gerne være sikre på, at det er blevet behandlet rigtigt. Ja.
Og der, der har de vundet en masse ved at gå ind fællesskab, løse en fælles problemstilling over for nogle forbrugere og finde ud af, hvad er det, vi skal mødekomme vores forbrugere med, for de føler, de er sikre. Og så har vi sådan set arbejdet, så de arbejdet sig baglæns i forsyningskæden. Mm. Og så, så skal vi samle data op for de her aktører på de her tidspunkter, sørge for, at det er det rigtige data. Det kan vi putte på en blockchain-platform, så kan vi udstille det for forbrugerne og på den måde drive en markedsposition, der differencieres fra konkurrencen. Så der har man simpelthen kollektivt flere fødevareproducenter, ja, brugt blockchain til det sted, man opbevarer informationen om, her er koen, grisen, præcis, kødet, præcis, startede sin rejse, det er produceret, og det er så videre brudt ned, og det, ja, indeholder det her. Så når du står ude i supermarkedet og scanner dit stykke kød her fra pakken, så får du simpelthen givet informationen om, bare rolig, ja, den er god nok, du, præcis, er i sikre hænder. Man gør egentlig forbrugeren til en slags mini-kontrolmyndighed, ja, i sig selv, ikke? Ja. På den måde. Det er jo super spændende, fordi er der noget, vi gerne vil i designbranchen, så er det jo at begynde at snakke om den her bæredygtighedsagenda. Vi vil rigtig gerne begynde at vise, at vi har kontrol over de materialer, og det er gode materialer, ja, og vi har været gode ved planeten. Og lige nu, der er det tredjeparts certificeringsordninger, der ligesom godkender, at det her, det er okay. Det, ja, er behandlet på den rigtige måde. Det er det rigtige træ. Det er ikke produceret på dårlige vilkår osv. Måske er der også her et svar så til, at vi kan dele den information lidt mere forbrugervenligt, ja, og ikke så forvirrende i stempler måske. Præcis. Måske kort i forlængelse af det. Det handler jo altså om at finde ud af, hvad er det, der, hvad er et sikkert produkt for forbrugeren, og forstå, hvad er det for en størrelse, og så må man arbejde sig baglæns derfra, tilbage i forsyningskæden, for at finde ud af, hvad er det for noget data, vi skal stemple ind og sørge for, at vi har styr på. Super godt. Er der en afsluttende bemærkning på det her emne? Det eneste er bare at sige, at dem, der kommer i klemme her, det er jo typisk dem, der lever som mellemmænd. Og netop hvis der ikke er behov for en tredjeparts myndighed for at udstille, eller en tredjepart for at lave en kontrol eller et eller andet, der bliver mindre behov for det, jamen, så er det en omkostning, der vil forsvinde. Det vil der være nogen, der er træt af, men der vil omvendt også være nogen, der vil vinde af det. Men det, der er jo egentlig det er tegn på, det er, at der er jo et behov for at vide, at det er det, som det giver sig ud for at være. Metoden, hvorpå at gøre det, den ser ud til at blive anderledes, når vi kigger ind i fremtiden, end hvad den har været traditionelt set i de sidste mange 100 år. Yes. Og den tænker jeg, vi vender tilbage til, fordi spørgsmålet er lidt, skal vi så stå i et scenarie nu, hvor danske designvirksomheder skal være blockchain-eksperter, eller er der måske nogle tredjeparter her, som kan træde ind og hjælpe på anden vis med den viden og indsigt, de jo kommer med historisk set. Men vi vender tilbage til emnet i den næste video, hvor vi kigger lidt nærmere på, hvad er bagsiden af medaljen med den her nye spændende teknologi. Tak fordi I lyttede med.